Hvad har du selv af visioner? Nu får jeg lyst til at høre. Jamen, jeg har jo bare sådan, at når samfundet er i stykker i en krise, så er det ligesom om alle stumperne hænger i luften, og så burde man jo kunne sætte dem sammen på nye måder. Jeg er uddannet på Kunstakademiet. Jeg kalder mig derfor sådan oftest billedkunstner. Jeg har også skrevet nogle forskellige bøger, så jeg kan også kalde mig forfatter. I det hele taget så har jeg det altid sådan lidt svært med de der sådan særlige roller der er, man skal udfylde. Det er som om man skal udfylde nogle særlige roller, når man skal kalde sig de der ting der. Men altså, det er jo så, hvad jeg er. Billedkunstner og forfatter. Og hvad er du for et menneske, sådan set i den her sammenhæng? Altså, set i sammenhæng med corona, så er jeg jo bare et menneske, som egentlig har ageret sådan, som jeg plejer. Jeg har to små børn, som selvfølgelig ikke har kunne komme i vuggestue og børnehave. Men har sådan kunnet veksle lidt med at gå på arbejde og være derhjemme. Og jeg har også et sommerhus, jeg har kunnet tage derop. Så på den måde, så har jeg ikke været sådan personligt sådan så udfordret af det her, og på mange måder, som jeg skrev et sted, så synes jeg, at på mange måder så ligner den her coronatid jo sådan en permanent tilstand for mange kunstnere. Så jeg har på en eller anden måde følt, at det var sådan beroligende på en eller anden måde, at verden omkring var gået lidt i stå, at gaderne er lidt tomme, og man ikke bliver forstyrret af alt det der, sådan man skal ellers, man skal holde sig orienteret, man skal se de nye film, man skal alt muligt. Og så samtidig så har man kunne mærke, at den der sådan uforudsigelighed, som kunstner har, den har ramt hele samfundet. Det er selvfølgelig sådan ubehageligt på mange måder. Det kan jo være lidt rystende, at der skal så lidt til, før at samfundet sådan, jeg ved ikke, om man kan sige det, krakelerer, men i hvert fald, jo, man kan godt sige måske krakelerer og bliver uforudsigeligt på den her måde. Men samtidig synes jeg også, at det har sådan, har måske gjort, at der er en anden ro, om man måske lige har tid til, man kan håbe på, at der er tid til en eftertanke. Hvad kunne være fedt, hvis der skete fremad, hvis man nu skulle tale sådan lidt i visioner eller håb for fremtiden? Og det ved jeg ikke, altså, jeg har lige været oppe i sommerhuset, og så ligget lidt i jorden og rodet, og luget lidt græs væk, og så kommer der en bille frem, og sådan, altså det der med at huske den der fortabelse, som man jo også har som barn, det der med at kunne blive væk i noget meget nærværende. Det er jo det ene, sådan det der med at have tid til det, og ikke skulle så meget. Og det tror jeg, der er enormt mange, der måske savner, eller har savnet, at den der tid sammen med hinanden, og sammen med at bare mærke ting. Altså, vi er jo mest på vores skærme, og på vores telefoner, og på alle de her ting, vi hele tiden kan gøre. Så vi mangler måske sådan at igen komme tilbage til de der sådan lidt meget nære erfaringer. Og så samtidig så er der sådan den der helt anden, hvor vi kan se, at alting er bare blevet så globalt, og vi er fanget i nogle store megastrukturer, altså med algoritmer og store eller økonomiske systemer, som vi næsten ikke kan slippe ud af. Så på mange måder, så kan man godt føle sig sådan helt frosset i, hvad kan man selv drømme om? Og jeg vil sige, jeg sådan personligt har jo meget sådan drømmer lidt om det der sådan lidt nære, og måske den der lidt mere grønne dagsorden, hvor man kommer tættere igen på nogle naturlige værdier, på et mere bæredygtigt samfund. Men som jeg også synes, man kan se her i den her tid, hvor at det pludselig er muligt at gøre nogle radikale ting, lave nogle radikale forandringer af samfundet, at det måske kunne blive lidt mere muligt. Har du formået at lave noget kunst selv? Altså har du selv produceret nogle ting her på den her tid? Og har de været påvirket af det, der sker overhovedet, eller fortsætter du, som du plejer?
jeg vil ikke sige, at jeg sådan har ændret sådan noget radikalt lige nu. Altså jeg tror, men altså jeg har i længere tid haft sådan et projekt, jeg gerne vil lave, som også handlede om noget med kunst og bæredygtighed, og det har sådan haft lidt mere tid til at kigge på. Så det, jeg godt kunne tænke mig at lave, var sådan et museum for, kan man sige, en kunst, der hele tiden har sådan det bæredygtige grundlag med sig på forskellige måder. At man kan sige, at mange af de store, eller hele modernismen har jo hele tiden sådan ligesom haft mange af de her frihedsbegreber på dagsordenen. Vi skal hele tiden være avantgarde, vi skal søge nyt område, vi skal skabe noget nyt. Så hvordan kan vi ellers agere i en verden, hvor det ikke bare er økonomien, der styrer, så må vi sådan ligesom skabe nogle andre sammenhænge. Det synes jeg på en måde, at meget kunst også er et produkt af. Også skal man sige, noget af min egen kunst, som jeg laver jo, er mere, som bliver solgt til inde i de her systemer også. Altså, det er jo et meget stort område. Som, ja, det er ikke fordi, jeg ikke synes, man skal lave malerier eller gøre de ting, men prøv at have nogle visioner for de, altså for det kunstsystem, der er. Det synes jeg, de store museer mangler. Det bliver meget sådan nogle der skal vise det nyeste kunst fra hele verden, og egentlig bare skal genproducere nogle af de ting, der er rundt omkring. At museerne skal også være med til at producere den betydning og viden, der er omkring os, og skabe nogle forbindelser til det lokale, og så selvfølgelig til hele den grønne og bæredygtige dagsorden. Så du har simpelthen en vision om at skabe et nyt museum? Er det sådan? Eller er det bare sådan, du kunne godt tænke dig museerne? Nej, det er det. Det er det simpelthen. Altså, men jeg ved ikke helt præcis. Altså, et museum er måske i virkeligheden også sådan et sted, der opbevarer. Men på en eller anden måde, ja. Altså grund til, at jeg godt kan lide et museum, det er fordi, at det er jo en eller anden form for stor dannelsesinstitution også. Og det har en eller anden form for kulturel tyngde. Så det er derfor, jeg kalder det et museum lige nu. Det kan godt være, at det skal hedde noget andet, men jeg kan godt lide den tyngde, der ligger i begrebet museum. Har du nogle tanker om, hvor det kunne være? Altså, er det et fysisk sted? Ja, men det ved jeg ikke helt nu. Men det var bare det var sådan en ting, jeg faktisk har arbejdet lidt på det sidste års tid, men så er det også faldet lidt væk, og så, men nu har jeg haft tid til at kigge lidt på det igen her, og håber, at det kan realiseres på en eller anden måde. Så det er jo sådan i hvert fald en ting, jeg synes er vigtigt, og som også, jeg synes, den her tid sådan giver sådan ekstra tanker til. Altså, der er meget den der, jeg kan huske den der sådan lignelse om, at en sommerfugls vinge, den kunne ligesom skabe en orkan et andet sted. Og det har altid været sådan lidt skeptisk over for den, fordi man ved godt ligesom, at der er så mange luftstrømmer over det hele, at det vil meget hurtigt, så vil den der sommerfuglvinge jo ligesom blive opslugt af alle mulige andre luftstrømme, og der er jo en masse sådan store luftlag op, der gør en masse ting, og vi har jo kunnet pumpe CO2 ud i atmosfæren i 100 år, uden at vi har kan mærke konsekvenserne før nu. Men der synes jeg alligevel, at man kan se i den her verden her, at der er det virkelig rigtigt, at en lille sygdom et sted ude i Kina på så kort tid kan brede sig til hele verden. Der kan man mærke den der sådan globale effekt af nogle små udsving. Og det synes jeg på en eller anden måde er både skræmmende og ret interessant, hvordan vores verden er vores. Det er jo simpelthen, den er jo spredt fra vores åndedræt til åndedræt på ret kort tid til hele verden. Det synes jeg var sådan et meget godt billede på, hvor tæt vi egentlig er kommet på hinanden. Og det er jo enormt smukt på en eller anden måde, men det er jo så også skræmmende, hvor hurtigt det kan gå, med sådan, i hvert fald når der er sådan nogle smitter i gang. Det lyder lidt som om, at du tænker så, at vi
hvad skal man sige, skal koncentrere os lidt omkring vores egne sfære. Jeg kan ikke lade være med at kigge på det der billede, du har, det maleri, du har hængende bag ved dig, hvor det ser ud som om, det er lidt sådan en hule eller en tunnel, og så er solen alligevel midt i det hele. Det er sådan ret vildt, ikke? Så man både sådan en cave-fornemmelse, samtidig med, at du rækker ud i universet. Er det sådan noget, du er ude i? Det altså ja lidt måske, altså lidt måske det der rigtigt, det der med hvad har vi, hvad består vores verden af lige nu? Altså der har den økonomiske dagsorden jo på mange måder sat så mange grænser for eller fortalt os hvad det er, der det vigtige i vores liv, at vi hele tiden skal vækste og forny os, og så er det jo svært at mærke måske alle mulige andre ting. Man kan også sige, at man kan, hvad vi kunne se, at den økonomiske verden, den har været, eller den økonomiske, altså hele det paradigme, vi er under, altså det har været meget nemmere at give en masse penge til, end til, skal man sige, det biologiske verden. Den eksisterer næsten lige så meget som naturen og som den biologi, vi er en del af. Og der er også mange andre, sådan skal man sige, hele det åndelige, som du nu er lidt inde i, sådan, som vi jo har svært ved, og som i hvert fald er et område, som på en eller anden måde er blevet udgrænset til nogle få kirker og sådan noget. Men altså jeg ved ikke, jeg synes det er enormt komplekst. På mange måder så synes jeg jo også, at det er smukt af verden, at vi kan komme alle steder hen, og vi ved noget om mange ting. Altså der er mange forskellige sådan modsatrettede følelser i det. Men altså jeg tror nok, at jeg synes, at man i hvert fald, at vi er blevet sådan for meget indgangsforbrugere. Vi rejser rundt sådan hurtigt hen til noget andet. At mange af de her ting bliver mere til oplevelser end kan man sige, sådan nogle erfaringer, man bygger på. Hvad kan vi ligesom skabe af personlige erfaringer mere end sådan nogle forbigående oplevelser? Og det museum, du tænker på, har du gjort dig nogle tanker om, hvordan det kunne være med til at formidle de her personlige erfaringer, eller måske ikke formidle dem, rent faktisk skabe dem i folk, eller hvordan tænker du omkring det? Ja, men det er klart, at hvis man laver et større museum, så skal det jo ikke være drevet bare af hvad jeg synes. Så er det jo sådan ligesom at invitere mange mennesker ind og være med til at lave en diskussion af hele det der område. Så der er jo utrolig mange forskellige måder selvfølgelig at gøre det på, og forskellige mange indfaldsvinkler. Så det vil jeg ikke sådan lige give et bud på. Jeg synes, at kunsten på mange måder er et område for mange af de her ting her. Og jeg tror også, der er mange, der søger kunsten for at føle sig forbundet til nogle af de her sådan mere personlige erfaringer, og til at netop komme ind i det der mere sådan drømmende univers. Men samtidig så kan man også spørge, sådan, er kunsten sådan et sted? Er det derfra, at de nye visioner kommer overhovedet? Altså nu laver du også det her sådan radio, som om, at kunstnerne skal have de her nye visioner. Altså for mig at se, så er det jo ikke nødvendigvis fra kunsten, at de nye visioner ligesom kommer. Der har været masser af miljøorganisationer, der har talt den her sag sådan meget mere sådan vedholdende, end kunstnere har. Og hvis man skal gå den anden vej, så er der nogle meget større sådan tech-visionære, der prøver at nå ud og bebo andre planeter for at lade os overleve der. Mens kunstnere, de har måske, eller man kan måske sådan komme ind i det område og blive berørt på en anden måde. Både få nogle, skal man sige, meget, meget fysiske, menneskelige oplevelser. Og komme ind i et område, eller ind i sådan en eller anden mere måske kontemplativ tilstand, få nogle historiske linjer trukket op, også blive berørt selvfølgelig af nye erfaringer og nye ting, vi gør i sig. Så det er jo sådan et kontemplativt rum, og det synes jeg
er det vigtigste måske i de her, altså i kunst og i de der større institutioner, og det synes jeg mange af institutionerne også bidrager med. Jeg synes måske bare, at de, jeg kunne godt tænke mig at lave et sted, der måske havde en mere direkte vision for den grønne omstilling, som er så nødvendig, og jeg synes det er mærkeligt, at det ikke findes allerede, at kunsten på mange måder ikke har skabt det der rum, hvor at det står i centrum. Jeg ved godt, der er mange forskellige kunstnere, der har arbejdet lidt med det her, men jeg synes, der mangler et sted, hvor at der bliver lavet lidt, skal man sige, det der visionære arbejde, at have et sted, der ligesom prøver at skabe de der erfaringer, være med til at producere nogle flere bud på, hvad det er for et slags liv, vi gerne vil leve. Nej, men det er bare det der er indholdet, altså hvad skal man sige, det kunstneriske indhold, og så er der, hvad skal man sige, rammen eller strukturen omkring kunsten, som kan være at tale ind i en mere grøn dagsorden, eller en mere nær dagsorden. Men du, hvis jeg forstår det rigtigt, så er det begge steder, du egentlig ser det. Men jeg går ikke ud fra, at du har lyst til at se sådan noget programkunst. Nej, jeg synes det er ikke, det gør noget, der er noget programkunst, altså, men overordnet set, så bliver det hurtigt meget sådan endimensionelt og kedeligt. Men jeg synes også bare, der ligger meget i, at man har et sted, der på en eller anden måde sætter det i spil, og så inviterer til, at det er en del af dagsordenen. Og så er det jo op til både til stedet og til kunsten at prøve altså det er jo, jeg synes, det er alle sammen sådan ligesom pligt og interesse at rykke verden i den der dagsorden, som åbenbart er så svært for os at gøre. Så derfor så synes jeg, at det er enormt vigtigt, at der kommer mange bud og så på, hvordan det er, vi gør, fordi at det er jo der findes jo enormt mange sådan forskellige facetter af vores liv, som skal implementeres i det, og der synes jeg måske, at kunsten har manglet at komme med seriøse bud på det. Jeg kan ikke lade være med at tænke på, at du selv lavede en udstilling for ikke så lang tid siden, hvor at du havde et helt kæmpe rum over en kirke, som du havde installeret. Og det var sådan nogle kaotiske strukturer, hvor du havde sat din maleri ind i nogle installatoriske ting. Du havde også tekstfragmenter, og det var næsten lidt ligesom at gå i sådan en kunstnerisk skov, eller sådan noget, og det var meget taktilt, og der var mange typer af sanseligheder, som mødte en. Og det var bestemt ikke den her sådan stringente white cube fornemmelse. Tænker du også i den måde, som vi præsenterer kunsten på? Altså hele det der rum, der skal man sige, i det kunstneriske felt er der jo virkelig mange forskellige måder hele tiden at prøve at forny sine udstillingspraksiser, og så på den måde så synes jeg da, at kunsten allerede besidder utrolig mange udtryksmåder og genre og alt muligt, så jeg tror bare, altså grebet er sådan overordnet at sige, jamen vi har de her museer, som på en eller anden måde er de institutioner, som vi skal, som vi bliver målt efter, eller gallerier eller sådan noget. Og hvad er de? De er, altså gallerierne er nogle økonomiske aktører, og de skal prøve at placere os på nogle museer, og museer er sådan nogle institutioner, der selvfølgelig også skal danne os og gøre os nysgerrige, men at der mangler, synes jeg, den vision for nogle af de her museer, at de ikke bare er sådan nogle, der skal danne os som lidt af hvert, men at der er nogen, der har et virkeligt seriøst mål med det, de gerne vil. Og der synes jeg, at det mangler bare. Der har været en udstilling på ARA som lidt det bæredygtige kunst, men så den næste kunst, den handlede så om porno. Altså, og det synes jeg bare, okay, er det så, hvad er, så, er det så vigtigt, eller hvad, altså, så får det jo ikke nogen sådan virkelig vigtighed, de her ting her, fordi det ene, der afløser bare det andet, det er nogle store underholdningsinstitutioner, og det synes jeg, at en institution også må have nogle samfundsmæssigt ansvar og prøve at være med til at drive den her udvikling. Det er ikke kun de her
de her sådan, hvad hedder det, grønne bevægelser eller sådan noget, men der har kunsten også, og museerne også et ansvar, og det synes jeg, de mangler. Når vi afslutter samtalen her om lidt, skal du så arbejde i dit værksted, og hvad har du lige mellem hænderne lige i øjeblikket? Ja, jeg er taget på mit værksted, da jeg har fået, vi har fået hver anden dags børnepasning i institutioner, og så er jeg herude i dag, og jeg laver noget til Viborg Kunsthal lige nu, som udstillingen blev aflyst, men er nu blevet alligevel blevet til noget, tror jeg nok, hvis der ikke sker et eller andet andet. At det blev... Kan du høre, eller hvad? Ja, jeg kan godt høre det. Ja. Så det er arbejde på. Og hvad er det? Ja. Hvad er det for? Jamen, nu, nogle af tingene, bare faktisk på grund af det her, så nogle af tingene blev lavet lidt om, men jeg havde faktisk... Jeg er faktisk næsten lavet noget økokunst også. Men ja. Kan du ikke lige fortælle, hvad det der økokunst er? Må vi se? Ja, hvad er det mere? Nej, altså det er meget sådan... prøvet at lave sådan nogle... Nu må vi se, hvordan det ender ud, men sådan nogle små refugier for nogle små marker i nogle kufferter, man kan transportere rundt og tage med sig eller sådan noget, i sådan en verden. Men så til at starte med var udstillingen også meget sådan tekstbord, så der kommer sådan forskellige tekster med omkring, og der kommer sådan et arkiv for alt muligt, som vi har tabt. Så sådan nogle forskellige ting. Det lyder jo faktisk som noget, der godt kunne være kommet ud af tiden her, ikke? Altså, et arkiv, det lyder meget som... Det jo, det var startet før, faktisk, ikke? Altså, udstillingen var jo sådan planlagt før, og så men jo, jeg håber, at der er noget af det, der sådan resonerer lidt. Trods der... Altså... Ej, jeg ved ikke, men hvordan arbejder det altid, du med indtil man står med udstilling, er det altså, er det rent på tegnebrættet? Skriver du, eller står du og tegner, eller prøver du at proppe noget jord i en kuffert, eller hvad gør du? Ja, der er noget jord i en kuffert her, og så skal jeg plante en lille mark og nogle andre træer, som også hører sammen med nogle personlige erindringer, jeg har haft, nogle... Altså, så det er sådan både noget personlig historie, erfaring og forsøg på at lave sådan små øer, altså sådan nogle små planteøer, sådan nogle refugier for nogle arter og sådan noget. Altså det har været meget skrevet, og så selvfølgelig har jeg set lidt på forskellige sådan... altså jeg er ikke sådan en, der bare researcher helt vildt, men researchede lidt og kiggede i sådan, hvad jeg synes har været interessant i forhold til at lave sådan nogle små refugier, blandt andet som et refugie er jo sådan et midlertidigt sted for nogle udryddelsestruede arter, for eksempel. Og så prøvede at finde ud af, hvad var der af udryddelsestruede arter oppe i Viborg, om jeg kunne lave sådan nogle små refugier for det også. Og sådan nogle ting. Og en mark, min far han lavede i 75 en mark på Nikolaj. Min far han lavede i 75 en mark på Nikolaj Plads, så jeg ville også godt lave sådan en mark i en kuffert. Og jeg er også ved at skrive en bog, som gerne skulle komme her snart, som faktisk handler om min far. Så der er sådan nogle forskellige, skal man sige, spor i udstillingen, som både er sådan meget, nogle er sådan private, og nogle er sådan lidt mere... omhandler de her sådan hvordan vi overlever den her jord, eller hvad man kan sige. Tusind tak, Kasper. Jeg har hørt dig sige, at det her med at leve i en coronatid er i virkeligheden ikke så forskelligt fra hvordan en kunstner arbejder ellers. Det virker bare som om, at de andre mennesker ude i samfundet er kommet i vores situation. Og det er egentlig rart nok for dig, fordi det får pulsen til at gå ned. Og dine forhåbninger er, at der også kommer noget af den refleksion, som ellers er måske noget af det guld, vi har i vores virksomhed. Og så har du en vision om at bygge et museum, eller
skabe en type af kunstinstitution, som også kan indeholde noget væsentligt omkring, hvordan vi former vores verden. Og selve strukturen i det museum skal også være en, som understøtter en mere balanceret dagsorden i verden. Og så er du faktisk i gang med at arbejde lige nu. Du er ikke blevet stoppet, på trods af, at din udstilling er blevet flyttet. Og den måde, du arbejder på, det hænger både sammen med det, du lavede før, men i virkeligheden også samler meget godt den erfaring, du har lige nu. Det er sådan noget i den retning. Sagde du det? Ej, men det var meget, meget godt opsummeret. God journalistisk opsummering her. Ja, det synes jeg er meget rigtigt. Det tror jeg, det kan vi godt slutte på. Tusind tak, Kasper. Det var dejligt at tale med dig. Jeg synes, det er meget spændende at kigge ind i dit rum. Det er meget rummeligt. Det er meget sådan, som du bygger dine billeder op. Og det der med at have en person, der sådan kommer ind i billedet, og der er noget, der går ud bagved. Og sådan, det er den kompleksitet, du arbejder i. Tak skal du have. Tak, Simone. Det er hyggeligt.